Vi vil gerne bringe dig ind i universet omkring The Rocky Horror Show. Et univers, som klatrer ud, klatrer af og klatrer på. Rocky Horror er jo specielt, fordi det har den her enorme publikumskult. Der bliver ikke to forestillinger, der er ens. Jeg er ikke fan. Jeg er familiemedlem. En forestilling, der samlede folk på en helt ny måde. Sammen, der skabte en kult. En kult, der stadig giver dem mod til ikke bare at drømme, men at være dem, de er. Grunden til, at jeg blev virkelig interesseret i Rocky Horror og ville vide noget om verdenen, det var jo altså musikken rigtig meget, og vi ser en Tim Curry i dametøj og korset. Og i mit hoved, der var det jo meget sådan, hold op, det snakkede man da ikke om dengang, så det ville jeg gerne vide mere om. Jeg er ikke fan, jeg er familiemedlem. Jeg bliver sat fri, når det er, at jeg kommer ind i Rocky Horror-universet, fordi de siger jo flere steder, don't dream it, be it. De gange, hvor jeg er faldet, snublet, læst, blevet kontaktet omkring Rocky Horror, altså det har været i nogle tidspunkter i mit liv, hvor at jeg rent faktisk havde brug for at komme til en familiefest. Det er en klassiker på sin helt egen måde, skal vi sige, fordi hvis det var Shakespeare, så var det jo ingen begrænsninger, kunne man sige. Her synes jeg, Rocky Horror er jo specielt, fordi det har den her enorme publikumskult rundt sig. Og det har jeg aldrig prøvet før, det må jeg sige. Det bygger altid på, at folk har en særlig forventning til det. Og hvor meget lever man op til den? Altså, hvor meget går man efter den forventning, og hvor lidt gør man? Og hvis man vælger at ikke gøre det, så bliver man nødt til at have en rigtig god erstatning, kan man sige. Den skal helst være bedre, eller i hvert fald på den måde, at den kommunikerer, så at de forstår, hvorfor man har gjort det. For hvis man mislykkes med en ny fortolkning af en klassiker, så bliver man sablet ned. Hvad er det, der gør The Rocky Horror Show så speciel? The Rocky Horror Show er ikke som andre musicals. Her er du som publikum velkommen til at være med. Du kan også komme udklædt, hvis du vil det, som en af karaktererne, eller bare i det, du har det bedst med at tage på. Og hvordan kan man være med? Jamen, man kan også synge med, hvis man kan nogle sange, eller bare sådan nynne. Man kan også bruge konfetti. Ja. Eller hat. Ja. Vandpistol. Avis. Der er mange gode bud. Mest altså handler det om at give den gas på den måde, man nu bedst har mulighed for at gøre det. Og det kan også være bare at sætte sig tilbage i sædet og nyde det store show. Som med alle andre fester, så er det jo, hvad du bringer med til festen, der gør festen. Så smil og glæde, det giver en god fest. Klar. Så nu snakker vi jo om, her kommer der nok til at blive råbt sådan her, og her kommer de til at synge med på det her, eller danse og sådan noget. Men jeg tror også, der kommer til at være masser af ting, som vi ikke aner noget om. Ja, ja, ja. Fordi det er altså en meget større bandkultur og alle de der ting, som folk gør undervejs og sådan noget, som, end vi ved. Mm. Der bliver ikke to forestillinger, der er ens. Og jeg kan ikke nok heller ikke rigtig sige til min familie, hvornår jeg kommer hjem, fordi at, det afhænger lidt af længden af forestillingen, hvor lang tid vi ligesom er hernede sammen med publikum. Ikke? Og det er fedt at få lov til. Jeg glæder mig til at se, hvordan den her interaktion egentlig skal fungere lige her og nu. I 2019 på Aarhus Teater, jeg glæder mig til at se, hvor mange hardcore fans er det egentlig, som er her og som kommer. Følger de Aarhus Teaters ønskede regler om, at man ikke smider en hotdog op på scenen? Eller gør de ej? Altså det synes jeg selv er utroligt spændende. Jeg vil sige, at risikoen er ret overhængende, for det er ligesom en del af hele det her. Det er netop at bryde den form for grænsen. Det er også projektets mål på nogle planer. Sådan, helt inde i barnet af mig selv, synes jeg, det er nærmest det mest spændende. Altså se, hvor kan vi overhovedet styre det egentlig? Så der er altså lagt op til en rigtig god fest på Aarhus Teater. Nu har vi så lært, hvordan man kan klæde sig ud til The Rocky Horror Show, men er der ikke mere til den her forestilling? I næste afsnit, der skal vi dybere ind, og der skal vi høre om, hvordan man kan klæde sig af.